Ja, det er jo så lige her ved vores kabine her. Nu har vi da fundet ud af, hvem det er, der går og skider. Er det en elk? Ikke en mus. Men de går sådan lige og se om der er noget, de kan spise. Ja. Natalie, look out your window. Så hvad kan han så finde der? Det er en af de bitte, hva'? Ja, der er lidt grønt græs.